Morten, Hej Søren. hvordan skifter man mellem skrivebordene på en Mac? Det var jo en tof en. Det er så tre fingre på mousepadden. Ja. Og så til siden. Korrekt. Hvordan finder man så systemoplysninger? Altså RAM og... Ja, se, der er jo så ude i noget, jeg ikke lige ved. Ja, så må vi jo prøve os frem. Og nu kan jeg sammen se, at computeren mangler strøm. Nå, hvad siger du så, Søren? Skal vi bare prøve os frem? Ja. Prøve noget af det der systemindstillinger måske. Er noget hernede, vi kan... Jeg er lost. Nej, generelt. Ej, nu er jeg... Hvor fanden er den? Ved du, hvordan man gør på en computer? Ja. Okay. Det er lidt anderledes. Eller... Så prøver jeg lige at trykke vis alle. Ja, nej, vi prøver lige at trykke skrivebord og skærm. Hvorfor skulle jeg trykke på den? Vi kan også... Skal vi kan også prøve at trykke på æble der. Og så om denne Mac måske. Ja, det er korrekt. Ja. Det er der, man finder det. Kæft, Det er smart nok, ja. Så vil jeg gerne vide, om du kan finde ud af højreklik på en MacBook. Ja, det er så 2 fingre. 2 fingre, det er korrekt. Ja da. Så vil jeg bede dig om at skifte baggrundsbilledet på skrivebordet. Ja, det kan være, det var noget, der jeg var inde på før, så. Måske. Det kunne godt ske. Så er den der. Prøv noget skærm. Så prøver vi. Hvad fanden? Hvis det ikke er skærm. Skrivebord. Hvorfor har den også en, der hedder skærm og en, der hedder skrivebord? Skrivebord. Sådan. Jeg lige på sådan en fin bitte elefant her. Sådan. Godt lavet. Slår vi lige igen. Hvordan installerer man så et program? Ja, har vi et program, vi skal installere? Du kan prøve. Du kan prøve at finde spil. Hvor fanden skal jeg finde spil hen? Ja, nu skal jeg jo ligesom lige guides lidt her. Så prøver vi at gå ned i App Store. Det er et godt valg. Ja. Gerne udmærket. Prøv at skrive game. Det må vi finde et eller andet på. Det tager så altid, de er jo ikke så hurtige, de Macs her. Han er lidt glad. Og så er der... Så hvad er din kode til, til App Store? Stor P, og så ISAF 456. PSA 456. Okay. Okay, jeg tror vi går ud fra, at det ikke er rigtigt. Og så installerer vi en app her. Leaps World. Sådan. Så installerer den. Bum bum. Så er den installeret. Jeg kan lige lukke den igen. Så for satan. Så er Søren også ruineret. Ja, det var godt gået. Ja. Så vil jeg gerne bede dig om at slette programmet igen. Jeg Se siger om nu. du kan finde ud af det. Finde ud af, hvor den ligger henne. Jeg trykker jeg så på... Så trykker jeg på den her lille fin raket hernede. Ja, det ligner lige noget. Jeg kan højreklikke på den. Nej, det kan man ikke. Kan man trække den? Nej, skal vi trække den hele skraldespanden? Satan. Så sletter vi den. Godt lavet, Morten. Tak. Kom den ikke igen? Den kom sgu da igen. Hvad delen? Hvorfor Der kan man bare se. Hvorfor er det lige, man ikke bare kan trykke slet? Hvad er det her for noget? What is this sorcery? Good. Jeg vil sikkert lige prøve at gå herinde i Finder måske. Og så prøver vi programmer. Er der muligvis noget herinde, vi kan bruge?
Ej, der var den. Så prøver vi lige at trække den her ned og skrive ned i skraldespanden. Så en Bælum. Og så skal jeg lige fuck af. 1, 2, 3. Jeg skal jo tænke højt Bælum, jeg er nødt til at sige din kode også. Så lukker vi den lige igen. Sådan. Og husk at fuck af. 1, 2, 3. Jeg gentager. Fuck af. 1, 2, 3. Ja. Så. Sidste spørgsmål, det er så, hvordan man skifter en fil, en pages-fil til et Word-dokument. Ja. Som normalt skal afleveres i fronter. Så prøver vi at gå ind i, hvad kan det være? Seriøst. Så det kan ikke finde der pages. Det fandt vi så lige der. Så går vi ned, og så skal vi have et nyt dokument her. Så skal vi bare lige, vi vælger bare en tom en. Så kan man lige gå ind her et eller andet sted. Oversigt. Nej. Og det var fuck af. 1, 2, 3. Nå. Så prøver vi i rediger. Nej, så prøver vi arkiv, ja. Og så siger vi eksportere. Og så pdf. Så tror jeg lige, vi siger Word herovre i stedet for. Så næste. Og så kan vi godt lige sige ud nummer 2. Og så er vi faktisk ude i, at Søren han godt kan aflevere sine afleveringer igen. Det var delen smart, Morten. Tak skal du have. Det var alt for den her gang. Det var så lidt.